landsbyen Nybo uden for Herning har Anne Louise og Mikkel valgt at bygge et bæredygtigt liv. Det er ikke kun byggeriet, der skal være bæredygtigt. De ønsker et liv med tid til naturen, familien og deres børn. På grunden her har Mikkel og Anne Louise hevet et gammelt hus ned. Her vil Mikkel og Anne Louise skabe et nyt liv på en meget mere bæredygtig måde, end man normalt ser. Du har alle siddet og renset murstenen til. Ja, det har jeg da. Indtil min arm var gummi, Tarzan arm. Ej, ja, det var godt nok, det var hårdt. Ja, vi glæder os den dag, vi kan se færdigt værk, ja. Nu håber jeg snart, at der ikke er flere mursten. Ja. Og hvis du så skal købe sådan nogle sten, så koster de også 12-15 kroner stykket. Så kan man godt regne ud, hvis man har 4.000 sten, så har man også sparet nogle penge. Når man har din ryg, så kan man ikke selv gå og gøre tingene. Nej, det kan man ikke. Så man må, bruge sin energi der, hvor det giver mest mening. Hvad vejer sådan en spær der? 450 kilo, tror jeg, den store. 400 kilo, ja, den anden 300 eller sådan noget. 380. Ja. Og plus skur og sam og vinkel. Ja. Det vejer også lidt. Ja, det gør det. Ja. Så nu kommer der den helt store kran. Det skulle det gerne gøre. Ja, den bestilte sig kommet kl. 12, men... Jamen, hvis det er en... Hvis det er en rigtig entreprenør, så kommer man jo ikke til tiden. Nej. Så længe han kommer, så... Ja. De har sikkert også nogle andre opgaver, de skal passe ind. Så. Ja, det er det. Ja, hej, det er Mikkel. Jeg har bestilt en kran her i starten af ugen. Hvor ringer du fra, Mikkel? Nybovej 11 i Herning. Som privat, eller? Ja, som privat, ja. Jeg tænker, det bliver Rikke, der skal lige Nybovej. Ja, Nybovej, ja. Jeg tror, det var Rikke, jeg snakkede med i mandags, ja. Ved du hvad, jeg får lige Rikke til at ringe dig op. Ja, det er fint. Og det er jo Nybovej nummer... 11. 11 i Herning. Yes. Godt. Jamen ved du hvad, jeg får Rikke til at ringe til dig. Ja, det er fint. Tak skal du have. Det er godt. Hej. Hej. Ja, hej. Hej. Og så var den kommet og... Nej, ikke endnu, ikke endnu. Jeg har lige ringet til dem. Så okay. Hun skal lige vende og tilbage. Og så lige hælde sammen først. Ja, ja. Og så er der alligevel sket en hel del siden sidst, fordi I har fået gavlen af. Gavlen er kommet på, ja. Og så sikkert en hel masse, som der er svært at se, men det er alle de her beslag, I har gjort klar. Alle de her beslag, der er blevet sat på. Både på spær og på... På remmen deroppe, ja. På remmen. Ja. Og så er der også blevet sat vindtræksbånd på facaden også, for at stive den af. Og der er blevet forberedt spær også. De ligger så inde under præsendingen i huset. De er blevet forstærket og skåret til, så de passer til bjælken og til remmen. Og hvordan fastgør I så de her spær i enderne deroppe? Jamen altså... De skal vel fastgøres op på gavlspidsen deroppe? Ja, de skal samles med vinkler deroppe. For at lige holde den midlertidig. Og så... Og får nogle lange skruer ned i, og så de to bjælke skal også samles med nogle vinkler på siderne, og så har vi nogle gevindstænger, vi sætter ind i enden, så vi kan trække dem sammen i samlingen deroppe. Ja. Og når det er så skruet sammen, så holder det sig selv, men på sigt, når kommer vindspær på taget og på væggene, så er vindspærpladerne med til at holde det hele ned også. Ja. Så det bliver lukket fuldstændig, og så kommer selvfølgelig skillevæg op, som også bliver monteret direkte op på limtræet. Ja. De kan godt holde til at stå for sig selv, så uden understøttelse. Men så snart der kommer last på taget, så skal man til at have dem understøttet. Ja. De kan holde deres eget vægt, men på sigt, så skal de selvfølgelig understøttes. De fleste af de skiller væk, men de bærer væk, så de bliver bygget op omkring bjælkerne. Ja. Så, ja.
Men der kommer vel alligevel igennem køkken og stue et ret stort stræk der, som er frit. Ja, det gør det. Der er næsten 6-7 meter eller sådan noget. Og der er det så, at vi har de to vægge herinde, som er også med til at holde... Og de kommer til at gå helt i kip. De går helt i kip, ja. Ja. Så det bliver nogle pæne store rum og ret højt til loftet. Og det kommer man jo til at rigtigt at fornemme nu, når spærrene kommer op, hvor højt det er. Det er det. Du kan lige ane det nu, hvad gavlene, men når spærrene først kommer på, så kan man ligesom se, så er der kommet tagkonstruktion på. Ja. Så giver det en helt anden fornemmelse. Og når huset kommer til at stå færdigt, så bliver de spærre ikke synlige? Nej, bjælkerne bliver ikke synlige. Det kommer man ikke til at se, for der skal så også bygges under dem. Ja. Så det bliver ikke at se. Men der kommer hanebånd op i stuen og køkkenalrum, som så bliver synlige. Ja. Og det er så der nogle af de gamle bjælker, vi skal bruge. Ja. Høvle dem ned og lægge dem op. Ja. Så det er en milepæl, I når i dag? Ja, det er ret stort, det er det. Først var det fundamentet, der blev lagt. Det var vel også en stor dag? Ja, det var det. Så fik du virkelig afsat huset og kunne fornemme gulvhøjden også. Ja. Så kommer væggene på, og så har du fornemmelse af grænserne, hvor de går hen. Ja. Og vindueshuller og det kig, der kommer ud til haven og mod syd. Og, ja. Så, ja. Fordi når det kun lige er fundamentet, der ligger der, så tænker man, ja. Det er ikke et særligt stort hus. Nej, men, det er det ikke. Nu kan man godt begynde at fornemme størrelsen. Ja, det kan man godt. Det kan man godt. Og det er et pænt stort hus i forhold til, hvad man ellers bygger sådan en enfamilies hus. Så er det stort. Ja. Hvor mange kvadratmeter var det, du havde? 209 i grundplan, ja. Ja. Og det er meget almindeligt, at man bygger alt fra 150 til 180 kvadratmeter til en enfamilies hus til 2-3 børn med mor og far. Ja. Så det... Ja, det er et stort hus. Og så kommer der selvfølgelig også uden at være tagrum og hemsarealer også oveni, så ja. Og når vi nu snakker om at leve bæredygtigt, burde du så ikke have bygget et tiny house hernede i en af træerne i stedet for? Jo, men altså, så vil vi ikke kunne leve de drømme ud, vi gerne vil, med at have masser af venner på besøg og familie og holde fest og arrangementer og eventuelt have folk boende. Ja. Så det er en af de valg, vi har truffet. Vi har prøvet at bo småt i mange, mange år, og ja. Nogle gange fungerer det, nogle gange fungerer det ikke. Ja. Og så er det måske bedre at sige, jamen, så finder man andre steder, hvor man kan være mere miljøbevidst og ressourcebevidst. Ja. Det hus kommer til at stå i mange, mange, mange år. Ja. Så på den måde, så er jeg ikke nervøs for, at jeg tror det kommer til at gavne vores børn også. Ja. Også på længere sigt. Har du sådan en sidste gang, der talte vi lidt om varme og, ja. og sådan nogle ting. Har du sådan en fornemmelse af, hvor meget varme du bliver nødt til at tilføre sådan et hus her? Fordi det bliver jo maksimalt isoleret. Ja. Det er formentlig ikke ret meget varme, der kommer til at gå til i sådan et hus. Nej, altså man kan sige, det er det ikke med det antal, altså de mængde isolering, der kommer i. Men altså, man kan sige, nu laver vi så en konstruktion med en sadeltag, 45 graders rejsning. Hvis vi så har valgt at lave en ensidig taghældning, eller en lavere rejsning, så vil der være mindre areal også i tagfladen. Så det er klart, vi har en ret stor varmetab igennem tagfladen, for vi har så meget tagareal. Men altså, det er jo en... Så det havde været mere... energioptimeret at lave flade tag i virkeligheden? Det havde det. Men altså, der er flere overvejelser. Den ene, det er, at jeg synes ikke, det passer ud til området herude. Nej. Og det andet, så vil det også være svært at lave og udnytte tagrummene. Og lave hemser og børneværelser og sådan nogle ting. Så det, ja. Og vi vil også gerne have den fornemmelse af højt til loftet. Så det er et valg, vi har truffet. Og så, ja. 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 Men du har ikke nogen fornemmelse af, hvad det kommer til at koste i varme sådan noget her? Jo, altså jeg kan ikke lige huske det på stående fod, men vi, altså i forhold til den energiramberegning, der er lavet, så står der, hvor meget det bliver forventet, at vi kommer til at bruge, altså kilowattmæssigt på huset. Ja. Men en ting er teoretisk, og andet er så, altså
rent fysisk, når vi så kommer i gang, så tror jeg kun, at det bliver bedre end den teoretiske, de teoretiske tal. Fordi at der er så mange tiltag, som vi gør, når vi bygger for at minimere varmetab og gøre huset tæt. Ja. Og det er klart, at når man sidder og regner sådan en energiomberegning, så er der nogle grænser, fordi at man bruger, som er forudbestemt. Og der er så også nogle ting, man ikke kan tage med. For eksempel, hvis du har et... vi har loft og kip i de meste huse, men der er også nogle rum, hvor vi har almindelig flat loft, som vi også isolerer. Men det blev ikke taget med i energiramberegningen, fordi at, det er ikke sådan, de regner det. Så det vil sige, at i princippet så får jeg nogle rum, som både har måske 300 mm over loftet, og så endnu højere op, hvor vi har tagrum, hvor vi ikke har opvarmet, så er der også en ekstra 500 mm. Så jeg tror, det bliver bedre. Noget bedre end... Så er det jo heller ikke med i sådan en energiberegning, at I bruger papir ud. Træfiber, ja. Eller træfiber, som, hvor luften vandrer mindre, end den gør i en mineraluld. Ja. Og dermed giver en højere isolering. Ja, den giver en bedre isoleringseffekt. Og det er egentlig ikke taget med. Og det er heller ikke taget med i forhold til indeklimaet, at den bliver også noget bedre ved at bruge træfiberisolering. Ja. I forhold til, at du kan lade fugten transportere igennem væggene. Ja. Og du ikke har så stort behov for at suge fugt ud af rummene, når du bruger træfiber. Ja. Så I skal ikke have genvækstanlæg og alle sådan nogle ting, som de fleste nye huse ellers har? Ja, men det er faktisk svært at komme udenom og ikke have noget, altså, noget luftskifte, mekanisk luftskifte. Jeg havde en dialog med ham, som jeg sidder og regner på det, og han sagde, jamen det kan faktisk ikke lade sig gøre at lave det uden mekanisk luftskifte. Og det vil vi meget sådan, okay, jamen hvis ikke det kan lade sig gøre, hvad så? Så må vi finde en kompromis. Og en ting, vi er meget opmærksom på, det er, at vi ikke får tør luft i huset. Så jeg er lidt, altså jeg har snakket lidt med min elektriker om det, som også laver ventilation i forhold til, jamen, så kan det være, at man skal have en anden veksler i sit anlæg, som er bedre i forhold til at sikre luftfugtigheden. Men vi skal have su. Hvad er grunden til, at man skal det? Fordi at et hus tilbage fra 70'erne, der var der aldrig genvækst i. Nej, men huse tilbage fra 70'erne og tidligere, de var meget mere utæt, så der kom også meget mere naturlig ventilation på den måde. Og når man bygger i dag, så bygger du rigtig tæt, for at undgå at trække og få mere varmetab. Og det betyder så, at du skal have noget luftskifte i huset, og du kan jo godt, om sommeren, når du ikke varmer dit hus op, så er det meget normalt at åbne vinduerne og dørene og lufte ud, men om vinteren, når vi har koldt udenfor, og vil gerne holde den varme luft ind, så har vi stadig behov for at få fugten ud af huset. Ja. Og det er meget svært at få den beregning til at gå op med naturlig ventilation. Ja. Så det andet med, at vi skal have et lille anlæg, der kan skifte luften ud. Ja. Og så handler det også om udsugning for køkken og bad, og som ja, præcis, at den varme ikke går til spil. Jamen det gør det, fordi at du kan ikke bare nøjes med at sætte en ventilator op i dit badeværelse og smide det varme med fugtig luft ud af væggen, ud til det fri. Du skal jo genbruge den energi der. Så alle de rum, badeværelser, køkken og brygges, og hvor der kommer meget fugt, jamen det fugten bliver flyttet ud, og varmen bliver taget fra og brugt til at varme frisk luft op ud fra ind. Ja. Og så var jeg for nylig i et hus med et nyt genvækstanlæg i stort køkkenalrum, hvor de så havde en stor steg i ovnen. Ja. Og det var faktisk meget bemærkelsesværdigt at stå bare 1,5 meter væk fra den ovn og overhovedet ikke at kunne lugte. Ja. At de havde mad i ovnen. Ja, ja, det er imponerende. Ja. Det er jo... så er der sådan et eller andet sådan helt fysisk, der gik op for mig. Hov, der er et eller andet her, der fungerer. Ja. Det er også enormt vigtigt, for det har også noget at sige i forhold til indeklimaet. En ting er at få fugten ud, men altså os og fra madlavning og sådan noget, det er heller ikke det sundeste at stå i. Så, og det er også noget, vi kommer til at prioritere højt, madlavning og gæster og fester og masser af aktivitet i køkkenet. Så det er bare vigtigt, det spiller. Ja.
Jeg håber ikke, det har brændt mig af, men så må de skynde sig at sende den sted, hvis det er. Og det er vel med sådan en kranopgave, at så er der et eller andet, der tager en halv time længere, end man forventer. Ja, det skal passes ind. Det er sådan, det er. Man kan ikke bare smutte for en opgave. Hvis tingene hænger og skal på plads, så må vi vente lidt, og så er det bare. Ja. Så, ja. Men det er en lille opgave for dem. Det tager ikke lang tid. Og så er det på plads. En stor opgave for jer, og en lille opgave for dem. Ja. Og det er jo ikke noget, man selv skal kaste ud i lege maskiner og løfte grej og sådan noget. Med den her størrelse, det kan simpelthen ikke svare sig. Det er simpelthen for farligt. Så ja. Tingene skal bare være godt forberedt. Så når de kommer, så kører de bare. Ja. Og det er en ting er jo, at de har de rigtige maskiner, men de har også de rigtige sikkerhedsmæssige uddannelser. Det er rigtigt. Der skal til. Ja. Det er enormt vigtigt. Og det er det handler om med sådan nogle ting her. Ja. Og det er bare at lade dem styre det, og så hjælper vi bare til. Hej. Hej. Jesus. Ja. Jeg er aldrig i bordet. Ja, ja. Ja. Hvad skal du gøre ordentligt? Ja, det er det. Hold du øje med. Ja. Men det var ikke dig ude sidste gang. Jeg har haft en ud og flyttet den der et par gange. Ja, nej. Nej. Det var en med langskæg. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Og han er Mika. Ja. Der står naboen i det i skiltet på bilen. Ah, okay. Hvad er den nabo? Så. Ja. Fanden. Går du op på stilladset så, eller hvad? Går du op dernede? Det tager jeg den her så. Ser du? Ja. Ja. Ja.
Det ser da fint der. Ja, det er i afstand. Ja, ja. Vil du have en hammer derop, Mihai? Siger du? Det kan du se, eller hvad? Ja. Ja, det kan vise sig godt. Er det der? Ja, nu skal jeg stoppe den, ja. Yeah.
Mihai, vil du have en stor hammer? Her på Kanal Vest vil vi følge Mikkel og Anne-Louise i jagten på deres drømmehus, lidt uden for Herning i landsbyen Nyborg.